Vi har læst den gammeltestamentlige tekst om en helt fantastisk konge, som kommer. Men vi har jo også sunget i de her adventstider om at gøre døren høj og gøre porten hvid. Se op, kig ud og tillad, at grænserne for din forestillingsevne bliver sprængt i stykker og efterlader en horisont, der fortsætter lysår længere end øjnene rækker. Eller med andre ord, gør døren høj, gør porten hvid. Det er nemlig helt nødvendigt, hvis vi skal rumme det tilsyneladende umulige, som kristendommen vil sige os. At der kom et menneske, som var Gud, og som åbnede himlen. Ikke kun for de perfekte og de fejlfri, men også for alle os andre. At evigheden kyssede tiden, så himlen blev en del af jorden. Det billede, som I ser deroppe, det hedder at en mor, der kysser himlen. At intet længere var som før, fordi troens virkelighed langt overgik menneskers fattige forestillinger om, hvad der var muligt. Den begivenhed, som adventstiden peger hen imod, er på alle måder grænsesprængende. Derfor kan den åbne for en ny verden, hvor der er ualmindeligt højt til loftet, hvor den mindste er den største, hvor fjender må elskes, og hvor håbet har lov til at vokse vildt, fordi kærligheden flyder frit. Og det kræver plads. Advent er forventningernes tid. Der kommer snart noget godt. Der sker noget glædeligt. Og har vi et godt forhold til julen, hvad jo slet ikke alle mennesker har, men har vi et godt forhold til julen, ved vi jo, at det passer. Men sandheden om, at Jesus kommer, og han kommer igen til jorden en dag, er langt dybere og mere glædeligt, end vi overhovedet har forstand til at forestille os. Henrik Christiansen har skrevet en lille prædikensamling, hvor han skriver noget om de sidste tider, fordi adventstiden jo også præger frem imod de sidste tider. De sidste tider betegner epoken, som begyndte, da Jesus steg til himmels, og indtil han kommer igen for anden gang. Alt, hvad Bibelen skriver om de sidste tider, kan tolkes ind i vores nuværende situation. Lukas' beskrivelse passer lige så godt på vores egen tid, som på alle de andre tidligere endetidsgenerationer. Mange søger tegn i sol og måne. Mange er angste over, hvad fremtiden vil bringe. Og selv de grundlæggende naturlove anfægtes af filosofien og teknologien. Alt det, der er ikke så revolutionerende, det er til gengæld Bibelens beskrivelse af kirken, kristendommen eller menigheden midt i denne angstens tid. Kirken skal leve i tryg forvisning om, at Guds rige er nær. Når angsten er ved at overmande verden og kvæle både kærligheden, håbet og det kølige overblik, så skal kirken være præget af en urokkelig overbevisning om, at det, der i den sidste ende møder os, det er forløsningen. Guds endegyldige magtovertagelse, som på suveræn vis bliver udspillet for vores øjne i Jesu liv, og i hans død og i hans opstandelse. Hvad venter os i fremtiden? Det gør kærlighedens sejr, dødens og ondskabens nederlag. Ved troen skal kirken være i stand til at undslippe alt det, der vil ske, som der står om i Lukas 21:36. Og lige når vi læser det, så har jeg lige fundet det her i Bibelen på hverdagsdansk. Jeg synes faktisk, det her er ord, som passer fantastisk godt ind i adventstiden. Dem, der står her. Pas på, at I ikke bliver opslugt af fester og drikkeri og dagligdagens bekymringer, så det kommer fuldstændig bag på jer, når det endelig sker. Det vil komme til at berøre alle mennesker på hele jorden. Vær altid på vagt og bed om, at ikke at blive løbet over ende af alt det, der skal ske, men at I kan stå frem foran menneskesønnen. Med frimodighed, står der, og det kan vi i Jesus. Står om, at kærligheden skal blive kold, at mennesket svigtes, naturen udpines, så Guds skaberværk trampes under fode. Men midt i det, der behøver kirken aldrig at blive handlingslammet af angst, eller af ressourcemangel, eller af håbløshed. Dens håb er ikke knyttet til ekspertudsagn og prognoser, eller astrologi eller andre hundekunster. Kirkens håb grunder alene på Guds kærlighed. Og derfor er det på en måde et urealistisk håb, som menneskeligt set ikke kan sandsynliggøres. Men netop derfor bliver det i sidste ende det eneste håb,
som kan bære selv der, hvor menneskets ypperste sider kommer til kort og for mørket i verden. Jeg har lige været i Norge på studietur, og inde i Oslos midtby, der findes Tøyenkirken, som gør et stort socialt arbejde. De holder hverdagsgudstjeneste om onsdagen, hvor alle kan komme og spise suppe kl. 18, og så gå til gudstjeneste med nadver kl. 19. Vi var 10 danskere afsted sammen. Vi satte os der ved runde borde blandt alle hånde folk og gav os i snak. Der var mange synlige fattige, og der var også mange synlige handicappede. Alle hilste på hinanden med det samme, engagerede sig i hinanden. Og så var der en ung mand, jeg kom til at sidde ved siden af, som var meget høflig og som hentede suppe til mig. Og det viste sig, at han var en palæstinensisk kristen, som studerede på universitetet i Norge. Han fortalte om sine forældre. Han havde gode forældre, hvor den ene var kristen, den anden muslim. Hans forældre elskede hinanden, respekterede hinanden. Og de plejede så at sende penge til deres søn, så han kunne klare sig i sine studier der i Oslo. Men på grund af urolighederne i Gaza, så var huset blevet smadret, og de kunne ikke hjælpe ham mere. De havde ingen penge, han havde ingen penge. Men det, han i virkeligheden havde mest brug for, det var, at der var nogen, der ville sidde lige så stille og høre på hans situation, og høre på hans fortælling. At der var nogen, der ville låne ham øre og tid. Det viste sig senere, at der var en ældre kvinde i menigheden, som betalte hans husleje på 3.000 kroner om måneden, bare for et lille værelse. Han sagde, at han boede der sammen med 2 andre mennesker. Men det, der var specielt ved ham, det var hans måde at leve fuldstændig i bevidsthed om, at Gud hjælper ham dag efter dag. Han tækkede ikke. Han var et ydmygt menneske. Men han spurgte mig forsigtigt, om jeg kendte nogen i Oslo, som måske kunne skaffe ham noget arbejde. Da jeg så talte med hans kvindelige messen efter gudstjenesten, og til den gudstjeneste, der havde hun læst fra Matthæus om verdensdommen. Om det, man gør eller ikke gør for Jesu mindste. Så fortalte hun, at hun havde prøvet at få kirken der til at gøre noget for denne her unge mand. Det viste sig, at der var værelser ovenpå, men der var ikke nogen, der ville leje noget ud til ham. Så sagde hun, at han kan ikke få arbejde her, for man skulle så betale et par tusind norske kroner for at få en arbejdstilladelse. Og det har hun altså ikke råd til at hjælpe ham med ud over huslejen. Den her kvinde var oppe i 80'erne. Jeg kunne ikke få dem ud af mit hjerte og ud af min hjerne. Jeg blev ved med at tænke på det meget bagefter. Sådan en ydmyghed, sådan en godhed, og sådan en indignation over, at kirken prædiker og ikke vil hjælpe, hvor den kan. Vi skal arbejde. Hold hjertet varmt og gryden fuld, så vi er klar til at modtage ham. I Bibelen kaldes der på årvågenhed og engagement. Meget skal gøres. Guds folk har en mission, en opgave. Bibelen sørger for på mange måder at forklare os, hvad der kræves af os. Fordi menneskesønnen kommer, når I mindst venter det. Hvad gør den kloge og trofaste slave, som husherren har givet ansvar for de andre slaver, og som skal sørge for, at alle får mad til tiden? Ja, den slave, han er i fuld gang med maden, når hans herre kommer, og så kan han være glad. Den kloge slave er i fuld gang med at lave mad til andre. Det giver klippegrund for alle idémænd og iværksættere. Den trofaste medarbejder er garant for, at der bliver betalt husleje, at der er varme på, at der er gjort rent, at der er gode rammer for alle gøremålene i Guds rige. Vi ved ikke, hvornår vor herre kommer. Men vi ved, at kun i fællesskab magter vi at holde hjertet varmt og gryden fuld, så vi er klar til at modtage ham med sang og fryderåb den dag, han kommer igen. Måske kommer Jesus, når vi allermindst venter det. Han viser sig jo i det svage, i det afhængige og i det hjælpeløse. Lad os ikke blive skræmte og handlingslammede, når Jesus viser sig rundt omkring os. Jeg læste lige her i Israels Missionens blad, eller netsiden, om en ung mand, som holdt gudstjeneste ude i en klippehule. Og der stod nemlig noget med de skrøbelige, for det var simpelthen så skrøbelig en kirke, som det overhovedet kunne blive.
Der var alle mulige odds imod dem. Alligevel så blev Guds ord prædiket der på det sted. Nogle af de mennesker, som har det vanskeligst i dag, også på grund af kristne rundt omkring, er de palæstinensiske kristne. Det er nogle af dem, som er uleset alle sider fra. De er skrøbelige. Og så må vi sige til Jesus, tak, fordi du forstyrrer vores sjæle, kære Jesus, så vi vågner op og byder dig indenfor. Amen. Lad os bede sammen. Og I ser på det næste billede, ser I verden, som den ser på os. De fattige. Det er det ene billede. Jeg kunne også have vist jer et billede af en ukrainsk kvinde, som har 5 æbler, og så strækker hun de 3 ud til gæsterne, der kommer forbi, og beholder de 2 for sig selv. For der er nogen, vi kan lære noget af, så er det de fattige, de skrøbelige. Lad os bede for verden. Kære far i himlen, Herre Jesus Kristus og du hellige ånd, tak fordi du forstyrrer os midt i vores magelighed. Tak, du viser dig for os i skrøbeligheden i det lille barn, der bliver født. I den fattige, som vi må møde. I den svage. Tak for alle de steder, hvor dit ord bliver forkyndt denne dag. Tak for dem, som mødes i de store katedraler. Og dem, der mødes ude under træerne. Tak også for dem, vores søskende, som mødes. Som må skjule sig. Nogen må holde vagt, mens andre holder gudstjeneste. Vi takker dig, fordi vi er en del af den store, altomspændende kirke. Vi takker dig, fordi vi er en del af dit rige. Vi takker dig, fordi du kommer igen. Og vi ønsker at stige hele vort hjerte. Kom, Herre Jesus. Vi ønsker at være klar. Og vi ønsker også at være i gang med at tjene dig. I Jesu navn. Amen.